Det nu den tid på dagen, hvor den store Jeppe Hatz teatertrup vil opføre historien om Sankt Jørgen og Dragen. Og hvis jeg lige må præsentere de medvirkende, mit navn det er Michael, jeg er fortæller, og så har jeg også en lille birolle som konge. Og der vil godt klappe. Og så har vi vores nydelige Camilla her, hun spiller prinsesse Cleo de Linde. Vi har den unge Mats, som den ægte drage Mats. Og så er der jo selvfølgelig ham, I har ventet på, den store Jeppe, som spiller hovedrollen, som hedder Jørgen. Godt. Historien om Jørgen og dragen, den har I jo hørt mange gange før, i mange versioner. I har sikkert hørt, at den foregik i Kappadokiens land og langvejs borte, og hvad ved jeg, for det er noget vrøvl, for den sande historie er, at den faktisk foregik lige her, her hvor købstaden Sundkøbing i dag ligger. Men dengang i slutningen af vikingetiden i 900-årene, der var der ingen købstad endnu, har lånt Kongsgård af træ, og hvad, ligesom i dag, her i efterårstide, så holdt man marked, man festede, man larmede, man sang, ikke særlig godt, men til gengæld højt, man drak en masse øl om jød, og hvad ved jeg? Og alt den her larm og festivitas, kunne man jo godt tro var ret uskyldig, men det var den ikke i det her tilfælde, fordi larmen vækkede nemlig den ægle drage Mats. Den ægle drage Mats, der lå og slumrede nede i Guldborgsund, det havde den gjort sådan cirka siden dinosaurtiden, og dens første tanke, da den vågnede, det var, jeg har da vist sovet over mig, sådan cirka 60 millioner år. Så gik der 10 minutter, så kom dens næste tanke ind i dens ærtestore hjerne, og det var, at den vist egentlig var temmelig sulten. Så med stort besvær, så trak den sin store, skællede, slimede, grønne krop op af dønnet, slæbte sin fede vom hele vejen op til kongsgården, løftede sit grimme hoved ind over porten og sagde til kongen, det var jeg. Jeg er klar. Jomfru ville have nede i min nabe, ellers så brænder jeg værtshuset ned. Ja, det var jo en slem trussel, men så kongen var en god konge, så han sagde selvfølgelig, det kan der slet ikke være tale om. Men så åbnede den ægte drage Mads sit gab og spydede en frygtelig ild. Så sagde kongen, så lad gå da, og han samlede alle kongsgårdens jomfruer sammen, tre piger i alderen 8-11, og så sendte han dem ud til dragen. Den trak dem ned til vandet, den gumlede, den bed, den gnavede, den suttede det sidste kød af knoglerne, og så fandt den ud af, at den var egentlig stadig sulten. Men nu ville den have noget, der var endnu bedre. Så endnu en gang, så trak den sin store, skællede, slimede, hæslige krop op af sundet, kravlede hen, løftede sit grimme hoved ind over porten til kongensgården og sagde... Jeg synes, den er meget pæn. Ja, vi starter. Historien om Sankt Jørgen og dragen. Der var engang en drage, rum og grim og grøn, og til lige en prinsesse, så underfuld og skøn. Rum? Ha! Nej, dragen den er blot fed og dum, men prinsessen, hun er jomfruelig og ung. Ja, ja, ja. Bare nu er jeg sådan her, Jørgen. De tror altså, de ved en masse, men det er jo mig, der historien fortæller, så det er kun mine ord, der gælder. Ti din hund! Til jeg er her Jørgen Basse Gris. Jeg er en mægtig mand, og jeg er meget vis. Så hvis du kan fortælle, vil, så skal du fortælle, hvordan det er rigtigt, du fortæller. Jamen, så gør vi det, så hvis du lige tror lidt op. Ja, dragen den havde fanget Cleo de Linde, den yndige prinsesse. Den ville for hende sine skarpe kløer væsse. Og til trods for, at prinsessen hun var ung, hun var blid og sådan temmelig smækker, så var hun desværre blot for dragen en steg så lækker. Herr Basse, de er så modige og flot og klog og... Beskeden! Beskeden og modige og... Det skal være opstået for evigt. For evigt? Det er temmelig længe, er det ikke? Jo! Vil du ikke lave et andet arrangement? Nej, jeg er bare...
Men der er også der er andre prinsesser, der skal reddes, og jeg skal vide... Der er kun mig. Men kunne I jo lige... Ja, så vil jeg se. Så er Jørgen kommet i en lidt dårlig situation nu. Og det er jo sådan jo, at Jørgens sjæl, den tilhører Kristus og Gud. Og prinsessen, så yndig hun end ser ud, så er hendes tro på Thor og Jætter, hvilket gør hende til både hedning og kætter. Men vi kunne jo starte i parterapi. Du skal bare... Du behøver ikke besvære dig. Og Jørgen nu sin ædle handling fortrød, til trods for, at den kunne give ham både mage og brød. For at ægte sådan en hedning, det gør man jo ej bare. Så har Jørgen han kom med det klareste svar. Nej, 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 og er der nej. Vend dig op og gå din vej. Med hver klæb til mig, dit tykke dyr. Og jeg har det bedst som single. Det var prinsessens hjertebræst, og hvilken kval. Men derefter, så blev hun både harm og gal. Hun Jørgen svær nu mod ham vente, og ham direkte hey, nej, du kan ikke sådan... Nej! Ja. Nej! Du kan ikke dræbe helten! Det er jo mig! Sværet i mit hjerte! Væk sværet! Jeg dør! Det var virkelig sindssygt. Og kirken, Jørgens ædle jeg dør! Det er forfærdeligt! Det er sværet! Lyset kommer nærmere! Og han siger, at vi ikke får overspil. Nå, kirken, hans ædle handling... Hvad mine børn? Sig til mine børn, at jeg elsker dem! Jeg troede kun, det var os. Jeg dør! Det er forfærdeligt! Min stakkels krop gennemhullet, ødelagt! En så kujonagtig, ondskabfuld handling! Hvad kan du opnå? Det skal jo også hjem på et eller andet tidspunkt, ikke? Nå, kirken hans ædle handling jo stort bifalder, og vi har derfor nu Sankt Jørgen Kaller. Yes, man! Og når Jørgens tid i skærsilden en gang render ud, ja, så farer han selvfølgelig direkte op i himlen til Gud. Tak for nu, mine damer.